Min paprika er gået ovenpå igen nu. Og det er hun jo formentlig, fordi hun er bange for ham. Og det er stadig ikke pænt at sige, men du er altså ikke voldsomt meget mand over dig, når du skræmmer en pige væk. Hvis du skræmmer en 2-årig dreng og hans mor. Jeg må indrømme, du fik rystet mig lidt ved først at køre med scooteren og så tænde lyset. Det var sådan set imponerende. Men du så kun køre med scooteren? Ja, sådan. Fint. Hvad sker der, Kim? Jamen nu er der noget nede ved den EMF-måler der. Så kan du se, at du kan godt. Kan du prøve at lade være med at blinke med den? Og så blink en gang for jer. Er du en mand?